Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lægge en mere eller mindre fuld makeup med fuldstændig nye produkter, som jeg aldrig har prøvet før. Så det her kommer til at blive sådan en video, der er sådan lidt en test-review af produkter, men samtidig sådan lidt gør dig klar med mig. Så det er en lidt blandet video, hvor jeg tester nogle produkter, ser hvordan de virker og føles lige ved første indtryk. Så det håber jeg, at I synes er lidt sjovt. Jeg starter med at tage den her Prime Plus Skin Perfector fra Gush. Altså det er i hvert fald beviset på, at jeg ikke har prøvet den før. Så. Okay, der er faktisk farve i den her, kan jeg se. Jeg ved ikke, om det er den rigtige farve til mig. Prøv at se. Der er ret meget farve i. Så den måske bliver sådan lidt foundation-agtig i stedet for. Jeg har egentlig bare tænkt at påføre den med fingrene. Det kan da godt være, at der skal en foundation brush til. Altså man kan sige, den fjerner da det lidt rødlige. Ja, lidt. Den udtoner hovedfarven en lille bitte smule mere, men den gør jo egentlig, hvad en primer skal. Jeg troede faktisk, der ville være mere farve i, end der egentlig er. Jeg synes ikke rigtigt, at den har givet noget farve. Har den det? Den dæmper lidt det røde i ansigtet og udligner sådan en lille smule mere. Så den gør egentlig nok, hvad en primer skal, så jeg blev lidt forskrækket over, at det lignede, at der var farve i. Nu skal jeg prøve nogle nye foundations fra Nilens Jord. Jeg har ikke prøvet nogen af dem endnu. Det er henholdsvis i beige 549 og nude 547. Og jeg tror, at jeg skal blande de her farver lidt. Se, den her den er ret mørk. Så den er måske mere sådan til sommer, mens den her måske er lidt mere passende nu. Men jeg prøver altså lige at blande dem og se, hvordan det bliver. Så tager jeg min nye Nilens Jord Foundation børste. Det er nummer 102. Jeg kan godt lide foundation, når de bliver så naturlige som muligt. Og det skyldes egentlig, at jeg fregner, så jeg bryder mig ikke rigtig om, at de bliver dækket for meget til. Den synes jeg faktisk er virkelig, virkelig dejlig at have på. Den er lidt fedtet endnu. Den skal nok lige have lov til at tørre lidt, tror jeg. Jeg tror måske, at jeg tog virkelig meget på. Jeg har sådan lyst til stadigvæk at køre rundt, fordi det er sådan lidt fedtet. Jeg tror, jeg har taget alt for meget på. Det ved jeg ikke, men farven kan jeg sgu ikke rigtig finde ud af. Egentlig så synes jeg jo, at den er pæn nok. Man kan stadig se fregnerne omkring næsen. Jeg tror, det var en god idé at blande dem, så der kom lidt af det mørke i. Så det gav sådan lidt en glød på en eller anden måde. Men der skal nok heller ikke for meget af den i endnu. Jeg tror, at man hurtigt kan komme til at få for meget, det bliver for mørkt. Og så kommer den ikke til at passe sammen med resten af halsen. Så lige tør ind, kan jeg jo passe lige påføre lidt hvad hedder det? Concealer. Og det er den her fra Yves Saint Laurent. Deres nummer 2. Jeg har ingen idé om, hvad farve det er. Om det er min farve under øjnene. Det er ikke mig selv, der har valgt den. Det er dem, der har valgt den til mig. Så det er i hvert fald deres Touché Ekla. Jeg kan ikke fransk, eller hvad det er. Det er en Radiant Touch, og det er sådan en, man skal trykke herop. Og det er ellers sikkert galt for mig, hvis jeg kender mig selv ret. Fordi så trykker jeg og trykker, og så sker der ikke noget, og så lige pludselig sker der en hel masse. Der sker noget. Så tager jeg min beauty blender, som jeg lige har fået i den her måneds goodie box. Jeg føler, jeg har sådan ret godt foundation highlight game going on. Men jeg skal lige sige, jeg har faktisk heller ikke prøvet at have så meget makeup her på før, tror jeg. Sådan gjort mig ret meget i. Simpelthen fordi jeg er blevet så hundt af at se YouTube-videoer her på det sidste. Så jeg har mega stalket sindssygt mange YouTubere. Og jeg har totalt forelsket mig i hende, der hedder Chloe Morello. I skal lige tjekke hende ud, hvis I ikke kender hende. Hun er så sød. Og hun lægger det flotteste makeup. Så nu har jeg også lyst til at proppe sindssygt meget makeup i hovedet. Og bare være lige så flot som hende.
Så det er det, jeg prøver. Men det skal være så naturligt som muligt, fordi jeg er frejder. Og det nytter ikke noget, hvis de forsvinder. Fordi så er det ikke mig. Vi tager den her sitting powder. Loose, perfect finish loose powder fra Maquillage, som er Ellis' brand. Og der bruger jeg min Real Techniques børste til lige at påføre det. Det får makeupen lige til at sætte sig og falde ind. Wow. Altså, og det er sådan virkelig, virkelig, virkelig fint. Jeg ved ikke, om I kan se, hvordan det støver. Så inden jeg tager øjenbryn på, skulle jeg til at sige, inden jeg laver mit øjenbryn og lægger øjenskygge, så lægger jeg lige første lag af min mascara, fordi jeg plejer gerne at bygge min mascara op. Jeg har ikke så lange vipper af mig selv, og de bøjer overhovedet ikke. Så jeg skal både bøje dem og lægge en masse mascara. Og det her, det er Elisabeth Ardens nye Grand Entrance mascara. Bøjer sådan en lille smule, og så har det lavet det her plastik, som gør, at du kan forme dine vipper, uden at de klumper sammen. Det må jeg sige. Den er jeg ret glad for. Nå, til at lægge lidt øjenskygge, der vil jeg bruge Gwen Stefani's. Det er i samarbejde med Urban Decay. Eller det er Urban Decay, der har lavet samarbejde med Gwen Stefani. Jeg prøver lige at se nogle flotte farver. Jeg tror, at vi starter lidt i de matte farver. Den, der hedder Stark her i midten, bruger jeg. Jeg bruger samme børste til at tage den, der hedder Anaheim. Det er virkelig flotte. To helt matte og virkelig flotte, sådan lidt nude farver. De er flotte. Prøv at tage den her lidt bordeaux. Røde, mørke lilla, og lige prøve at ligge herude, for at give det lidt smoky, lidt mørk effekt. Det var i hvert fald den der punk oppe i hjørnet. Den er faktisk virkelig flot, når den kommer på. Det skræmmer mig lidt, at den syner lidt. Mørke lilla bordeaux, men den er altså virkelig flot. Jeg tror, vi tager den, der hedder Skimp, den der, for at lysne det lidt, inden centreret på øjet. Og der er heller ikke ret meget shine i, der er en lille bitte smule. Så, den er virkelig flot. Den giver sådan lidt shine, lidt lysne. Jeg vil gerne have lidt øjenskygge under øjet til ligesom at sådan ringe det ind. Og jeg tror, vi tager den her Anaheim igen, fordi den var lidt mørkere på, end jeg troede. Så, det tror jeg egentlig er vores øjenskygge look med den her palette. Den er helt fantastisk, det må jeg sige. De er virkelig nemme at arbejde med de her farver, og de blender sindssygt godt ind i hinanden. Der er et kæmpe udvalg af forskellige øjenskygger, som man snit kan eksperimentere med. Så det er virkelig lækker palette. Så jeg går videre til øjenbryn, hvor jeg skal prøve den her Brow Pen Mocha Brown fra Maquillage. Jeg synes måske, den er lidt mere askebrun end sådan de steder Mocha Brown, men det kan selvfølgelig godt være, den er Mocha Brown ovenpå. Og så har den sådan en børste hernede i den anden ende, som er helt fantastisk til, når man lige skal ræge øjenbrynene på plads, inden man tegner dem op. Yes. Jeg tager lige min palette igen fra Gwen Stefani. Og så bruger jeg lige den allerlyseste her, der hedder Baby, til at highlighte under min bry. Jeg vil lige påføre en gang mascara mere.
tænker måske, at der mangler et eller andet. For eksempel noget contour, highlighter, en eller anden form for markering af mit ansigt, men det er helt bevidst. Og det er fordi, at jeg i en tidligere video har anmeldt den her, hvor jeg simpelthen prøver den for første gang. Så der skal I lige gå tilbage og se den video. Den her palette, den er fra brandet, der hedder Passion, og forhandles blandt andet på Ellers. Og den ser sådan her ud. Den er sindssygt flot. Altså, grunden til, at jeg gerne vil anmelde den, det er fordi, den koster kun 79 kroner. Og det er ualmindeligt billigt for sådan et contour-kit her, når man tænker på, at der er nogle andre, der koster 400-500-600 kroner. Så derfor vil jeg gerne lige se, hvad det var, man fik for pengene i det her. Så jeg synes lige, at jeg skal gå tilbage og tjekke den video ud, hvor jeg færdiggør det her look, og samtidig lige tester den her palette her. Men i hvert fald, så vil jeg sige, alt i alt har det været en sindssygt god oplevelse at prøve de her nye produkter. Jeg har været meget positivt overrasket over, ja, faktisk dem alle sammen, tror jeg. Ja, så det har været en rigtig god oplevelse. Hovsa, jeg har glemt noget. Jeg har glemt at putte noget på mine læber, og det kan I godt se, det har jeg brug for. Det jeg faktisk vil teste, det var den her lip twister fra Normal. I ved, den der virkelig billige butik, der har alt til ingen penge. Jeg forstår stadig ikke, hvordan deres koncept fungerer. Andet er det bare pisse billigt. Og jeg har købt sådan nogle lip liner, som er lidt sværere at pakke ud. De har ikke brugt ret mange penge på en ordentlig indpakning. Jeg har taget lige sådan en nude brun farve. Men den vil jeg ligge rundt om mine læber. Og så vil jeg fylde dem ud med den her læbestift fra Gush, som også er nude. Den er lidt lysere. Ja, det giver da et virkelig flot look. Altså måske ikke så tørre læber, som jeg har. Men det her blev så det færdige look uden contour. Så hvis I vil se det færdige look med contouring, så skal I gå tilbage i min video og lige se den, hvor jeg anbefaler den der contourpalette. Men i hvert fald så husk at abonnere til min kanal. Jeg laver jo en kæmpe giveaway, når jeg runder 500 subscribers, og jeg mangler 200 eller sådan noget. Så kom lige i gang, få lige abonneret, få lige inviteret vennerne til at abonnere, så vi kan få gang i den der kæmpe giveaway. Og jeg skal nok lave en video med den, men det er ikke noget, vi kan glemme af. Husk at følge mig på alle de sociale medier. Jeg hedder Frederikke El over det hele. Ja, og så ses vi bare i min næste video. Tusind tak, fordi I så med.